tror jeg. Fuck. Ja. Det lød meget sjovt. Godt ekko på. Jeg tror sgu ikke, der er flere skud. Hvad gør I med dem? Det ved vi ikke rigtig. Nu må vi lige finde på. Klokken? Det der kan man ikke komme ned i, tror jeg. Nej, desværre. Det er den der, og den anden den er ikke dyb nok.